Vi har fundet løsningen på kroniske smerter. I årtusinder har kroniske smerter været et mysterium, og der har været mange idéer om, hvorfor kroniske smerter opstår, og hvilken behandling der er bedst. Men nu har vi knækket koden. Selvom de sidste 50 års forskning har vist, at kroniske smerter er en kompleks tilstand, som er påvirket af mange forskellige faktorer, og at behandling, som kun fokuserer på at ændre kroppen eller en specifik faktor, sjældent har nogen effekt eller meget lille effekt, så er løsningen selvfølgelig træning. Men ikke hvilken som helst træning. Kom med den her vej. Jeg kan se, at du træner. Ja, det skal man jo, når man har kroniske smerter. For ellers så er det jo ens egen skyld, at man har ondt. Det er nemlig helt rigtigt. Men fortæl mig lidt om, hvordan du træner. Altså, det er faktisk lidt forvirrende. Der er både behandlere, som har fortalt mig mange forskellige ting, og også givet mig mange forskellige øvelser. Og jeg har også fået at vide, at jeg både skal lave 3x8, og 3x12, og 3x15, og også 3x20. Men det er altså ikke rigtig noget, der virker. Og det er problemet. Men det er også hemmeligheden. Fordi smertebehandling handler jo ikke om at tage hensyn til dig og de individuelle faktorer, der bidrager til dine smerter. Nej, løsningen er simpelthen 3x10. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du laver 3x10. Det kan være at drikke en kop kaffe, eller strække dig ud på sofaen, eller binde din snørebånd. Så jeg skal bare lave 3x10, og så vil miraklerne ske. Så forstår jeg godt, hvorfor jeg kan få det bedre. Tusind tak for din ekspertise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Are you kidding me? Indholdet i den her video var selvfølgelig en dårlig joke. At behandle kroniske smerter kræver, at man går holistisk til værks, at man tager et helhedsorienteret perspektiv og behandler alle de forskellige faktorer, der bidrager til dine smerter. Så hvis du bliver tilbudt en nem og simpel måde at kurere dine smerter på, jamen så er det formentlig for godt til at være sandt. Og det gælder selvfølgelig især den 1. april.